Magnus, det er blandt andet dig, der står bag det her kære DR-program, Håndboldmissionen. Hvorfor har I fra DR's side valgt at sætte fokus på håndbolden? Jamen, det har vi jo fordi, at der er en slutrunde på vej, som vi tænkte, at vi kunne tappe ind i, og så forhåbentlig få en masse gutter til at interessere sig for DR Ultra, interessere sig for håndbold og komme ud og røre sig lidt. Så det er jo sådan, at der er lidt håndboldfeber, når slutrunder og sådan noget kører over skærmen, så vi håber på at kunne drage nytte af det, og så få nogle unge i spil, og forhåbentlig lave nogle fede programmer om håndbold. Hvordan synes du, det er gået med programmen indtil videre? Jeg synes, det er gået strygende. Altså, drengene udvikler sig jo hurtigt. Det er jo 10 drenge, som aldrig har spillet håndbold før, som bliver udsat for intensiv træning, og det går rigtig godt. Det er selvfølgelig en stor udfordring, både for spillerne og trænerne, men udviklingen går strygende. Så ja, det går fedt. Og hvad er slutmålet med programmet? Hvad skulle det gerne ende med? Altså, det skulle forhåbentlig gerne ende med, at vi har 15 rigtig sjove udsendelser, som skulle inspirere unger til at spille håndbold og komme ud og røre sig og få noget godt fjernsyn. Men også forhåbentlig, at vi har 10 drenge, som har været medvirkende og som ender med at måske samle sporten op på den anden side. Katrine, du er landstræner for landsholdet fodboldtræner. Vi skal i dag møde drengene fra håndboldmissionen. Hvad bliver det for en opgave? Det bliver en rigtig spændende opgave, fordi vi ved ikke, hvad de kan. Vi ved, hvad vores spillere kan, men vores spillere de plejer at være rigtig gode til at justere sig i niveau, sådan at de kan skabe gode oplevelser. Vi har både A, B og C spillere med, så vi satser på, at vi får en rigtig god kamp. Vi kan lave noget jævnbyrdig håndbold, men hvilken kamp det bliver, det er sgu svært at spå. Og Katrine, udover at være landstræner, så har du også en anden kasket på. Du sidder også som konsulent for Dansk Håndboldforbund. Hvorfor er det fedt, at DR begynder at sætte fokus på håndbold? Jeg synes, det er super fedt, at man sætter fokus på den her måde, fordi det viser jo faktisk, at håndbold er et fællesskabssport, og det er rummelighed. Altså, der er fandme plads til dem, som der vil håndbold, og hvad de forudsætninger, man har med sig, hvor langt man nu kan komme, så kan det stadigvæk være sjovt som håndbold. Hvis vi starter med jer, Malik og Elias. I har lige mødt et landshold i håndbold. Hvordan var det? Det var virkelig fedt at møde en landshold. Det var sådan en stor oplevelse. Og til landsholdspillerne også. Det er et lidt andet hold, end I plejer at møde. Hvad var det for en oplevelse? Spændende, meget spændende. Jeg synes i hvert fald, at de kun har trænet i et halvt år, så har de potentiale til at nå rigtig langt. Det kan man kan mærke, når de spiller, at afleveringerne ligger skarpt og det hele. Ja, det er super fint. Det fire skulle sige, hvad det bedste ved håndbold er. Hvad er så det, hvis du starter, Elias? Jeg synes, det er når man lige har spillet til, så bliver jeg på score. Så føler man helt, at man var med til det. Jeg synes, det bedste ved håndbold er deres samarbejde og taktik og score en hel masse mål.
Jeg synes, det bedste ved håndbold, det er sammenspillet imellem alle spillere, trænere, klubber og store og små. Altså, at man kan gøre det sådan en kamp som den her med nogle elvårige børn, altså det er jo vanvittigt. Det bedste ved håndbold, synes jeg, det er fællesskabet, og også det, at man kan være sammen med alle biologer, hvad man er på, hvor mange niveauer man er på. Det synes jeg er fedt. Jesper, du er træner for det her drenge i håndboldmissionen. Hvorfor har du valgt at sige ja til det? Det er fordi, jeg synes, det er et fedt projekt. Og på alt det der med knækkurven, som Dansk Håndbold har kæmpet for i så mange år, så har vi hårdt brug for, at vi kan vise en masse børn og unge, at det er fedt at spille håndbold, og at det der med at have en masse forudsætninger, det er ikke nødvendigt. Vi kan have haft en masse sjov med de drenge her, og jeg synes, det har været en fed oplevelse hele tiden. Og i dag har drengene mødt et vaskeægte landshold. Hvordan synes du, de klarede opgaven? Jeg synes, det gik rigtig godt. Vi er pilt opad hele vejen hjem, så det er lidt ærgerligt, at vi kun har 3 måneder arbejde i alt, for så kunne vi godt have lavet et eller andet ud af det. Men det var stort for dem at spille mod landshold, og vide, at der er nogen, der elsker at spille håndbold lige så meget, som de her Special Olympics-atleter, de gør. Så det har bare været en kæmpe oplevelse for drengene, og vi fik lavet 5 mål i dag, og fik faktisk lavet en kamp ud af det. Jeg tror, de var mega stolte af. Og når det her projekt så er færdigt, hvad skal der så ske? Jamen, vi håber på, at vi kan fastholde mange af dem. Vi har samarbejdet lidt med Vejle HK, og forhåbentlig så kan vi få nogle af drengene til at fortsætte i U12 afdelingen dernede. Vi har lavet lidt samtræning med dem også. Vi håber om at gøre overgangen så blid som muligt. Så hvis vi kan få en tredjedel, eller måske en halvdel af dem til at fortsætte med at spille håndbold, så synes jeg, det har været en kæmpe succes.